har jo en kompetent jury, som jeg har fablet om tidligere. Og så har vi også sat nogle anmeldere, professionelle anmeldere til at se filmene. Og det er faktisk en københavnsk film, vi skal se, når vi skal se Hipsterens Storhed og Fald. Den er god. Den er god, men lad os se, vores anmeldere siger til den. Kan vi køre den ud i OB-vognen? Idiot. Nul. Fire. Og det var ikke den bedste, jeg set den her. Nej. Utrolig professionelle mennesker, vi har sat til at anmelde filmene. Amanda og Mikkel var lidt uenige om det, godt nok. Jo. Det kan man sige. Tusind tak, fordi du ville komme. Det var så lidt. Ja. Skal vi ikke bare tilbage til Mads? Han står klar nede på scenen. Det skal vi. Klø på, Mads. Du gør det godt.